Okay, giv nu den cigar til den tiger. Tilbage til virkeligheden, når jeg drømmer. Jeg drømmer, mens jeg er vågen. Når er toget? Når, hvad er klokken egentlig? De venter på mig jo. Har jeg fået pakket gaven ind? Det er så koldt udenfor. Hvorfor har jeg ikke taget en regnfrak på, i stedet for den her åndssvagelige jakke? Det fungerer ikke rigtigt, det her. Hvor er jeg egentlig på vej hen lige nu? Jeg ved selvfølgelig godt, hvor jeg er på vej hen. Hvordan kan jeg glemme det? Hvor er jeg egentlig hen lige nu? Det skal nok gå. Jeg skal bare lige samle mine tanker. Nu kommer den igen. Okay. Nu er jeg nødt til at fokusere. Jeg er ikke klar til det her nu. Jeg er fri. Hold nu kæft. Hold nu op med at forstyrre mine tanker. Jeg er mig. Jeg er mig. Jeg er ikke klar til det her. Det er for meget tidspres. Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Mange mørke skove fortæller den tykke stemning. I den rustikke skovbund finder han kærligheden til sig selv, og kærligheden til de visne blade, selv til kulden i hans sind. De mørke skygger er ikke uden omtanke for et behov, der manifesterer sig i form af lyse sommermorgener, der snart vil vise sig. For vinteren den handler om at vente. Jeg venter på sommeren, der vil opløfte og redde mig. Typisk de forladte farvekridt er det, at de danser uden tilladelse. De danser i måneskæret og indser ikke deres nederlag. De er fordybet i den fuldkomne trance, deres bevidsthed hviler i, uvidende om det store tab, de snart vil lide. For evigt vil begivenheden præge dem. Tusmørket sænker sig og tager blide sange med. Til de ønsker ingen at fortræde, hviler deres styrke og deres gode tro og intention. Til synligheden har nogle problemer med at gå ordentligt her lige nu, åbenbart. Hvad er det, der sker?
Hey, hey, hallo. Han går underligt, ja. Tænk, fokuser, mand. Tænk dig nu om. Prøv lige at tjekke det ud en gang. Ej, jeg får overhovedet ikke kontakt til mine ben her, mand. Det er... Ej, hvad er så... Det skuffer mig, det her, lige nu. Det er jeg slet ikke vant til. Der er noget galt her. Der er en eller anden kontakt. Hej. Goddag. Fangens kotte. Ja, køb en pølse. Pølse, mand. Jeg tror faktisk ikke, jeg skal have en fangens kotte. Var det det, du var ved at lave til mig? Ja. Jeg skal have den. Okay. Hvis du ikke kan have den, hun er fast sådan. Pølsemanden. Hej. Hej. Ja, hej. Pølsemanden skider i sin egen askebæger. Nej, han gør sgu da ej. Hold nu op med det der, for fanden. Pølsemanden. Kendet med byggematerialer. Gider bare ikke den elevator der, med den ulidelige bossa nova musak. Og så er elevatoren også så langsom. Nå nej, det er den jo ikke her. Ja, yeah, det er nemlig rigtigt. Her behøver du ikke lytte på elevator musak og trippe, mens elevatoren sløv bringer dig langsomt ned til stueetagen. I Sextus biblioteker er alle vores elevatorer nemlig uden gulve. Jumpy! Nu kan jeg både låne bøger og købe øl til far og nå hjem til fjernsyn for dig, inden far giver mig klokken 7 tæsk. Det er nogle spændende bøger, jeg har lånt her. Nu, så skal jeg lige... elevatoren igen. Elevator uden gulv. Det var godt.